En af de primære grunde til, at vi bruger Lux, det er mangfoldigheden i systemet. Der er så mange forskellige typer skinner og LED-bånd, men det gør, at vi kan lave lige nøjagtigt den belysning i det givne tilfælde, vi har behov for. Når vi tænker på at integrere lys i vores design, så overvejer jeg først, om der er behov for at have lys, om det er noget, der vil have en positiv indvirkning. Lyset skal bruges som den der stille underlægningsmusik, som man i princippet ikke lægger mærke til. Når vi bruger belysning i vitrineskab, så er det jo for at give det en form for dybde, rummelighed, at man kan se konturerne af det, der står derinde. Grunden til, at vi for eksempel her som bagved mig bruger det i bunden, det er for, at man ikke skal kigge i lyset. Man skal ikke kunne se lysskinnen. Så man får den ikke i øjnene, den sidder ikke oppe i toppen og lyser ned, men den ligger nede i bunden, hvor at den lyser op. Vi bruger silikonebåndene på 2 forskellige måder. Vi bruger dem faktisk som oftest som belysning inde i skab, fordi de kun er 4 mm brede, så de syner så lidt som muligt. Og så bruger vi dem, hvor vi skal have nogle organiske former. Tanken med et sminkespejl er jo på princippet, at det skal lyse ansigtet op. Så der skal lys udadtil. Det er ikke nok kun at have en baggrundsbelysning i det. Og her har vi brugt det 4 mm LED silikonbånd og fræset ind hele vejen rundt om spejlet langs rammen og kørt ud på bagsiden. Og det er det, silikonbåndene kan, modsat de almindelige LED-bånd. Jamen, det udtryk, vi prøver at opnå med lyset her, det er jo den der transparenthed, lethed. Grunden til, at vi har valgt belysningen vandret her, det er jo fordi, der får du lyst alle stavene op hele vejen hen. Hvis vi havde sat lyset lodret, så ville vi kun have haft lyset ude i siden, og så ville det hurtigt være druknet i stavene, så ville vi lyset ikke være kommet ind på midten og måske have fremhævet en tredjedel. Vi har lavet et vinskab, og det kan man gribe an på forskellige måder. Vinen skal lyses op, uden at lyset kommer i fokus. Det er 2 lysbånd, der egentlig lyser hele det her skab op. Og vi synes, vi har fundet en meget god balance i det med, at vi lyser den øverste halvdel op. Der ligger et LED-bånd helt heroppe bag ved listen, som man faktisk ikke kan se udefra. Og igen under den her displayhylde har vi også lagt en belysning, som lyser de nederste flasker op. Jamen, nogle af fordelene med Lux, det er jo, at selv sådan nogle installationsstørrelser, som mig kan finde ud af at sætte det sammen. Det er lidt for dummies, og det er egentlig meget rart at sidde med, så du ikke skal have en installationsuddannelse. Det er altid lidt spændende, når man har sat 6 garderobeskaber op med 2 LED-bånd i hver side og har 12 ledninger, som man skal have connectet til driver og switches osv., om man har fået sat det ind rigtigt. Men det har man sådan i 10 ud af 10 tilfælde.